Jeg mener, at vi skal straffe mindre. Vi har meget arbejdsløshed, så derfor er vi nødt til at stoppe med at straffe så hårdt. Vi straffer underklassen hårdere end overklassen, og det kan ikke passe. Nej, slap nu lige af. Peace and love and harmony. Samfundet skal nok blive her nice. Obama got this. Vi bliver sgu nødt til at straffe hårdere for mindre kriminalitet, venner. Ej, mand, det er slet ikke godt nok det der. Dødsstraf, dødsstraf, dødsstraf. Det er vejen frem. Jeg går sgu ud og ryger en fed. Jeg hedder John. Jeg vil bare gerne være med. Ni hao. Ja, efter de 3 sidste useriøse forslag, så må vi nok erkende, at det er mit forslag, der er det bedste. Fordi at vi skal have folk ud på arbejdsmarkedet. USA skal have nogle penge. Penge! Hvor var det smukt, jeg fælder en tåre. Og mine tanker går til børnene i Uganda. Også pengene. Selvfølgelig må det være med, John. Her er alle velkomne. Tykke og tynde, store og små, hvide og sorte, ja selv kinesere. I was gonna listen, but then I got high. I fatter stadig ikke skid, mand. Fuck politik!